Det her, det er Peter. Peter, han elsker at arbejde i Silkeborg Bibliotekernes fysiske makerspace. Og det gør han, fordi der dagligt er masser af kreative aktiviteter for byens borgere. I Makerspace kan man deltage i kreative workshops og arbejde med alverdens forskellige digitale teknologier. Men hvad er et makerspace, når der ikke er nogen mennesker i det? Heldigvis så har Peter en god idé til, hvordan du kan lave et online makerspace fyldt med sjove aktiviteter. Nu skal han så bare lige have fundet ud af, hvordan det faktisk er, han får gjort materialerne digitale. Peter, stop. Der er altså en meget smartere måde at gøre det der på. Med sin telefon begynder Peter nu at tage billeder og lave små videoguides af kreative aktiviteter, som man nemt kan lave med materialer, som man allerede har derhjemme. Når videoguides og billeder er i kassen, så laves der en skriftlig vejledning, som sammen med video og billederne bliver lagt op på det online makerspace på Silkeborg Bibliotekernes hjemmeside. Nu kan børn og voksne hjemme i stuerne få inspiration til en masse sjove aktiviteter, der kun kræver materialer, som de fleste i forvejen har liggende derhjemme. Rigtig god fornøjelse.